Har du tændt for kafferiet? Ja, det gør jeg nu. Det er godt. Det var jo kulsort nat, og der var jo ikke anden lysende fra Sverige. Vandet var blikstille, Ja. for ellers havde vi slet ikke kunne klare det overhovedet. Det begyndte så at ro. Og ja, jeg synes, vi havde roet længe. Så pludselig så kommer der vand ind i båden. Jeg mener, at vi var omkring 2 kilometer. Og så begynder din bror, Ja, han og han blød havde hat hat, på. og han begyndte at øse. Og pludselig så kommer der vand op helt herop, og så går bunden ud af båden. Bunden var ude. Og så røg de alle sammen ud. Vi røg alle sammen ud. Og så kom Leopold hen og svømmede hen til mig. Så sagde han, Fanny, vi tager ind efter hjælp. Og så sagde han om min nederdel, du kan godt rive den over. Og så jeg ikke min far og bror mere. De kunne ikke svømme, nogen af dem. Men min far, han sagde til mig, kan du se, hvor der er kun én stjerne på himlen i dag. Og den stjerne, den kiggede jeg på nogle gange, når jeg svømmede. Jeg ved ikke, om den betød noget. Vi var jo faktisk så stivfrosne, så det kan jeg slet ikke forklare. Man kunne slet ikke mærke sig selv. Vi havde fordelt os, som vi lå og holdt i redningen, dem der var tilbage. Jeg tænkte slet ikke så langt, om nogen var levende. Jeg tænkte bare, hvad skal jeg sige, hvis min bror, han ikke klarer det? Det er helt mærkeligt, men det var faktisk min eneste tanke. Hvis der var en, der havde bukket under der, så var det gået galt. For Benjamin Blytnikov, han blev ved med at ryge ind under og få vand i munden, og vi andre, vi lå jo i vand hertil. Så det var rigtig frygteligt, og den lyd, den kan jeg høre endnu. Så da vi endelig blev reddet efter 2 timer, der var det så, at vi blev modtaget af ambulancer, og de kørte os direkte hen til sygehuset. Jeg må have været kommet ind i land, men jeg må have besvimet. For jeg vågner op næste morgen, hvor der står en sygeplejerske og siger, frøken Fischermann, nu skal de have noget at drikke. For vi skal ud, og det skal gå hurtigt. For tyskerne, de er på vej herhen. Jeg så aldrig min far og bror igen. Det gjorde jeg slet ikke, og de er aldrig fundet. Men vi har ude på Mosaisk begravelsesplads på min mors sten, der står deres navne og hvad der er sket med dem. Man kan jo aldrig lægge det bag sig. Det kan man ikke. Det vil altid følges med. Ja, det tror jeg på. Hvad siger du? Ja, helt bestemt. Ja, det vil jeg.